Hej YouTube. I dag spiller vi Searching Simulator. Gå og sagde det forkert. Men Searching Simulator, det er lige meget. Og jeg leger med min mus. Det er meget indviklet spil. Meget indviklet. Meget indviklet. Prøv at se her, prøv at se her. Hvis man gør sådan her, så rækker man fucking. Sådan et latterligt spil, men det er sjovt. Skal vi tage sådan, hvor man skal transportere et hjerte? Det er sjovt, ikke? Han hedder Bob, ham der. Kan jeg se deroppe? Jeg trykker lige på ham. Okay, nu kommer vi ind og rører ham. Okay, er I klar? Shit. Okay, der er Bob. Han ligger fint. Okay, så godt, Bob. Så godt. Du kommer til at glemme alt i morgen. Giv dig en indsprøjtning, så du glemmer det hele. Hov. Undskyld, hvis det der ikke går ondt. Ja. Okay. Whoop. Filmer på iPad. Okay, undskyld. Nej, jeg har min hånd inde i hjertet. Det gik ikke så godt. Okay, vi tager en god sejr ting. Hvad med den her over? Den her rundsav ting. Det er mega indviklet, det her spil. Ja, det gik da fint. Kan vi se, nu vender jeg min hånd. Skal vi lige skære knoglerne løs. Forsigtigt. Du skal dø, mand. Du har ikke fortjent at leve. Searching Simulator 2013. Jeg har ikke set 2012, hvis der var blevet lavet. Så vil jeg godt prøve at se. Et voldsomt spil. Baglige YouTubere. Det er helt vildt voldeligt. Der var jeg lige ved at tabe min sav. Okay, han topper den. Op i hans ansigt. Godt gået. Okay. Vender lige den her lidt om. Pokkers! Hans blodniveau! Jeg løber. Han er stadig op. Hvad er det mig, der ligger en sav op ved hans hoved, det er derfor? Nå. Ups. Bare den har ikke skadet i ham. Okay, nu skal jeg den i ham. Nej, du må ikke dø. Ikke sådan en stor fail igen. Nej. Bare rolig. Du kommer til at stå godt, Bob. Bob. Det er dit nye legetøj. Så vi lader det bare ligge der. Wow, han dør hurtigt, mand. Jeg bare ikke, vi laver en stor fail. Kom så her. Nej. Okay, den sidder fast lige meget. Han har ikke meget blod tilbage. Hans blodniveau er nede på 900 eller andet, så han burde være død. Okay, så forsvandt vores hammerly. Godt gået, og så dør han lige om lidt. Biggest fail nogensinde. Okay, den der! Jeg rækker jo fuck til ham imens. Nej. Du må ikke dø, Bob. Du er min eneste ven. Okay, han døde. Nej. Bob. Hvorfor? Bob? Hov.
bop. Nå. Største opereringsfejl nogensinde. Og ses. Hej hej. Dun, dun, dun.